Sort sol er blevet betegnelsen for de enorme stæreflokke, der forår og efterår ved skumringstid, som mørke skyformationer kan formørke solen. Dette fænomen optræder, når stærene i samlet flok flyver ind til deres overnatningssteder i rørbevoksningen. Sort sol-fænomenet optræder især ved Vadehavet, og i Tøndermarsken kan der være flere hundrede tusind stære i luften. Stærene er et let bytte for rovfugle, når de flyver ind til overnatning, og for at beskytte sig samles de i større flokke, som samlet flyver ind mod overnatningsstederne. Det er, når stæreflokkene jages af rovfugle, at de danser på himlen. Men lige netop denne smukke septemberaften har rovfuglene valgt at holde fri, og stærene får lov til at slå sig ned i fred. Det er, som om de svævende skyer nærmest støvsuges ned i rørskoven. Stærene kommer til marsken for at æde stankelbens og gåsebillelarver, der findes i store mængder i de fugtige græsmarker. Om dagen søger de især føde i de ydre koge af Tøndermarsken, og til natten opsøger de store områder med tagrør, hvor de overnatter. Overnatningsstederne kan skifte. Stærene sidder tæt i tagrørene, som efter flere dages brug kan knække, og stærene kan risikere at sidde med fødderne i vand. Det kan også ske, at stærene i nattens løb bliver forstyrret af hornugler, der går til angreb på de sovende stære. Der opstår total panik, og overnatningsstedet opgives øjeblikkeligt. Man kan derfor aldrig være helt sikker på, hvor stærene næste dag går ned til overnatning. I sæsonen er der naturvejledere, som observerer, hvorfra stærene letter om morgenen, og som kan give et kvalificeret bud på, hvor stærene har tænkt sig at slå sig ned for den kommende nat. Stærene i Tøndermarsken er suppleret med flokke, der trækker hertil fra den øvrige del af Skandinavien. Når vinteren sætter ind, trækker de fleste stære videre til England og Holland. Stæren er en god stemmeimitator. Om alderen kan en stær have op til 25 forskellige imitationer. I dagens løb holder stærene altid behørig afstand til hinanden, men når stærene samles på overnatningsstederne, sidder de tæt, og skiftet håndterer de blandt andet ved, at når de samler sig, taler alle med samme stemme. Sort sol-opvisningen afsluttes med stærernes korsang.